Mit navn er Mark Jacobsen, og jeg er driftleder her på Gjesinggaard Gods. Vi står her på Gjesinggaard Gods, hvor vi driver de her 600 hektar med salgsafgrøder. Vi har spinat til frø, vi har byg til fremavl, vi har hvede til fremavl, vi har rapsolie, vi har noget rejgræs, vi har noget rødsvingel. Vi tilstræber at lave en økonomisk godt funderet virksomhed, som samtidig tager hensyn til alle tidens trend, altså i forbindelse med biodiversitet og i forbindelse med klimatilpasning. Vi kører Fendi traktorer, og da vi så ligesom var i markedet efter en ny majtasker, jamen så var det egentlig naturligt for os at spørge ind til dem også. I og med, at vi har så meget fremavl på ejendommen, så stiller det også store krav til kvaliteten af den vare, vi får ind. En af udfordringerne, der også er vores egen, det er, at vi får meget nedbør. Og det stiller også store krav til majtaskeren. Det er vores anden sæson, vi skal til at køre med Idealen, og høsten 2023 var meget udfordret af meget regn og specielt byg, der var groet igen. Der har Idealen egentlig overrasket utrolig positivt. Den laver en utrolig pæn vare, også under nogle svære omstændigheder. Vi er i gang med at høste rejgræs, og det glider fint i maskinen, og det kommer også rigtig fint ud af tanken. Og specielt med det her tanktømmerudstyr, der er i Idealen, det fungerer rigtig godt. En ting er, at en majtasker kan høste korn med høj kapacitet, når kornet er tørt, men en anden ting er ligesom, at en majtasker kan præstere, når vi har udfordrende vejr. Det er bare helt fantastisk, at vi ligesom kan bevare den her kernekvalitet, som vi nu skal. Så det er også et kæmpe plus. Hvis jeg skal ligesom fremhæve et par ting ved majtaskeren, jamen så er det helt klart det her Ideal Drive joystick-styring. Det er utrolig behageligt at køre med. Når vi sådan regner på brændstoføkonomi og så videre, jamen vi har cirka 30-35% større output på brugt dieselolie, end vi havde tidligere. Så er servicen alfa og omega, og det er det bestemt også i vores tilfælde. Og det er også en af grundene til, at vi har valgt en Ideal. Det er et helt unikt servicehold, der står bag, og vi kan ikke give andet end topkarakter. Det er jo sådan, det skal være, og det fungerer. Det gør det.